Hej og velkommen. For et par år siden, der lavede jeg en række små videoer, en række små podcast, som handlede om woke, identitetspolitik, feminisme og emner i omegnen af det. Så gik der et par år, og tiden gik. Men nu er jeg så tilbage igen med ganske vist uden billede, men i en kraftig opgraderet udgave, i hvert fald på lydsiden, og ikke mindst med en medvært, og det skal være mig den største fornøjelse at byde velkommen til Hans Peter Rovsing. Mange tak. Vi vil gennemgå en række emner, og det har stadigvæk noget med woke og identitetspolitik og feminisme at gøre, men for at ligesom demonstrere, at så ensidige er vi heller ikke, så vil vi begynde et helt andet sted. Nemlig en artikel eller en kronik i Dagbladet Information, skrevet af rektor på Danmarks Journalisthøjskole, Julie Sommerlund. Det er en forsvarstale for Generation Z, og Generation Z, det skal lige defineres. Generation Z er de børn, der er født mellem 1995 og 2012. Hvorfor det lige er de årstal, det skal jeg ikke kunne sige. Men jeg tænker, at det måske kan have noget med den teknologiske udvikling at gøre. Det kan have noget med opfindelsen af iPhone at gøre. I hvert fald så er det dem, det handler om. Børn, der er født fra 1995 til 2012, hvoraf mange af dem jo ikke længere er børn, men blevet unge mennesker. De er blevet angrebet, og det er de, fordi der var tale om et åbent hus arrangement på Journalisthøjskolen, hvor de kommende studerende kunne komme og se uddannelsens, altså se på rammerne, se bygningerne, stille spørgsmål osv. Altså sådan et åbent hus arrangement, som rigtig, rigtig mange uddannelser har. I indbydelsen til arrangementet, der var der en lille notits om, at der samtidig var forældrepasning i rektoratet. Og så skal jeg ellers love for, at internettet begyndte at gløde, og også de skrevne medier. Julie Sommerlund var i fjernsynet. For hvad var det her for noget? Det viste jo bare, at den her Generation Z var nogle curlingbørn, som absolut skulle have forældrene med til alting. De var uselvstændige 12-talspiger, og det føg om sig med anklager. Og det har fået Julie Sommerlund til at lave den her forsvarstale for Generation Z. De er faktisk høflige, de er venlige, de er reflekterede, og de kan sagtens blive kritiske journalister. Men Hans Peter, jeg tænker jo, når jeg læser Julie Sommerlunds forsvarstale her, så tænker jeg, at hun måske går lidt gal af målet. Fordi når man tænker på den her anklage, der er mod Generation Z, så er anklagen jo dybest set rettet mod min generation, altså Generation X. Dem, der er født fra cirka 1960 til 1980. For det er jo os, der ligesom det er os, der har opdraget dem. Ja, helt enig. Det er jo sådan set også, altså det er jo ikke deres skyld, at de er blevet kølet igennem deres tilværelse i mange tilfælde. Det er jo vores generations skyld, som måske også har svært ved at have vores ben at stå på, fordi generationen før os, kan man sige, boomerne, de havde mening om alting og ingenting. Og der var oprør for det ene og det andet og det tredje, både mod forskellige krige og andre ting, som selvfølgelig også var meget fint nok. Men så kommer vores generation, som de kalder nok-generationen, ikke også? Vi ligesom lader bare stå lidt til, ikke også? Og vores børn skal i hvert fald have det meget bedre i skolen, end vi havde det, og de skal bare køles frem i skolen. Med misforstået godhed, iver, får vi kølet børnene frem, og vi gør det uselvstændigt gjort. Så de er nogle flinke og velopdragende børn langt hen ad vejen, men det er også at give dem, men det er jo
en falsk hjælp med de får og tryghed, de får. Når de først bliver voksne, så skal de stå på egen ben. Hvor er forældrenes henne, når de ikke er der længere, kan man sige. Ikke? Hvordan skal de så gebærde sig i verden, ikke også? Og i uddannelse, og hvis de falder og rejser sig op igen, eller falder de og slår sig meget hårdt, ikke? For der man kan også sige, i generation Z-generationen, også dem, der har haft det største kan man sige, medicinforbrug med antidepressiv og selvmordsforsøg og så videre. Det viser sig jo i Sverige, der er den største dødsårsag mellem 15 og 40 år, det er simpelthen selvmord. Ja. Og det er jo også uhyggeligt, fordi at man simpelthen vokser op og ikke har noget og søster til. Fordi vores generation er ikke alle sammen lige gode til at gebære sig med det teknologiske, med medier og så videre. Derfor så er børn tit på egen ben. Det må du selv finde ud af. De får en computer i hånden, eller en iPhone, eller hvor det er en tablet i hånden, og så får de selv lov til at gå ud og lege på vejen. Og så håber de kan finde vej hjem igen. Ja. Og nu nævnte jeg jo selv lige før 12-talspigerne. Altså det her præstationssamfund, som de er en del af. Noget, som vi jo også har lagt ned over dem et eller andet sted. Det er jo ikke noget, der er kommet af sig selv. Nej. Det er jo ikke noget, de selv har fundet på. Det er noget, der er kommet. Og der, fra os af, og der tænker jeg, den her kombination af curlingbørn, som i virkeligheden ikke er deres skyld, at de er det, men som er vores skyld, at de er det. De her skrøbelige unge mennesker, den cocktail mellem curlingbørn og præstationssamfund, jamen, det skal næsten gå galt. Skal det? Jo, helt klart. Altså det er jo altså forældrene kan jo ikke gå med børnene igennem hele vejen igennem. De kan ikke præstere for børnene. De kan ikke gå ud på uddannelsesmarkedet bagefter, eller ud i den virkelige verden, hvor de skal ud og arbejde bagefter og hjælpe dem der. Der står de på egen ben. Ja. Ikke? Hvis man bliver læge eller sygeplejerske eller andet, og har en stresset hverdag, kan forældrene ikke stå og holde dem i hånden ved siden af jo. Så det er jo et pres. Og der er måske nogle børn, ligesom, der er ufrivilligt gået med på, at nu mine forældre mener, at jeg skal lave det og det, så må jeg hellere gøre det og det. Jeg må hellere knokle ekstra meget i skolen, for det forventes der af omverdenen generelt jo, ikke? Generelt med fritidsaktiviteter, ikke? Og det er bedst, at de barn går til 4-5 forskellige ting om ugen, for ligesom at vise, at dit barn er med på moden, ikke også? Ja. Så der er mange ting, der gør sig gældende. Ja. Og så er det jo en generation, som langt hen ad vejen er blevet omklamret, simpelthen. Ja. Faktisk fra, jeg havde nær sagt fra, at de blev født. De startede i vuggestuen og i børnehaven, og så hele vejen op. Og der er jo en tendens til, en kraftigere tendens til, at de ligesom er blevet dresseret. Ja, netop til den her velopdragenhed. Hvor er oprøret henne? Man kan sige, det er jo aldrig behageligt for forældregenerationen med et oprør, men spørgsmålet er, om det ikke er sundt nok for ungdomsgenerationen selv med et oprør. Det tror jeg, det er. Altså for ligesom at finde deres egen ben at stå på. Ja. Ligesom at få at vide, jamen altså, hvis man bare går igennem med bøjet nakke hele vejen igennem livet, ikke også? Jamen, altså, hvor er det så en trang til, en frihedstrang, en trang til at gøre det, du har lyst til, eller bryde dig fri af nogle lænker, ikke fordi du skal gøre oprør, men fordi at du har behov for også at finde din egen vej at gå på. Ikke? Ja. Og det kan tit godt være lige ved at bryde op med de normer, som samfundet er kørt ind på. Blandt andet med uddannelsessystemet, og med 12-talspigerne og også enkelte drenge. Så det gør jo det, at det er svært for mig at tænke selv. Og så er det ligesom ensret ind på, og så kommer den senere, det kommer nok også ind på senere med woke og så videre, ikke også? Hvor man ikke har lov til at kritisere nogle ting. Hvor nærmest at de er anti-oprørsagtige. Ja. Fordi når os gamle generation, vi begynder at gå oprør mod nogle ting, og så siger nej, det må I ikke gå oprør mod. Fordi så skal man inkludere alting. Og det er jo sådan en anden grøft af det, kan man sige. Og det er jo, der er jo meget mere at diskutere hen ad den boldgade også. Og man siger jo også, at et træ, der står i modvind, det får også nogle stærkere rødder. Og det er som om, at vi har beskyttet dem rigtig meget. Når jeg tænker på min egen barndom, mine forældre, de anede ikke, hvor jeg var. Jeg fik at vide, at jeg skulle være hjemme 5:30, og det var jeg så
som regel, Som regel. som regel, var jeg hjemme klokken 5:30, men indtil da, jamen de anede der om eftermiddagen, hvor vi var henne. De vidste ikke. Mobiltelefonen var ikke opfundet. Og det er også derfor, at jamen, de er jo blevet taget hånd om, og det er de i alle ender og kanter på mange måder. Og nu taler du om woke, som vi jo også kommer ind på temmelig meget i løbet af den her udsendelse. Den her dressering til at have de rigtige holdninger og de rigtige meninger. Altså jeg mener, allerede, sådan er det i hvert fald i dag, og sådan bliver det i hvert fald med generation alfa, men også delvis i vores generation, med generation alfa, jamen, der begynder det allerede i vuggestuealderen, hvor børnene bliver i hvert fald delvis indoktrineret til en tænkning, som de bliver simpelthen, for nu at sige det rent ud, de bliver jo lidt hijacket af den yderste venstrefløj. Jeg så en video på YouTube, det var fra corona-nedlukningstiden, hvor der var en lærer fra pædagogseminariet, som underviste i såkaldt normkreativitet. Altså, normkritik, det ved vi er. Det er det, der vil nedbryde alle de klassiske og traditionelle normer. Men normkreativitet, det er så lighed, diversitet, inklusion. Om du er en dreng eller pige, det bestemmer du selv. Følg nu efter, og så videre, og så videre. Altså hele den her venstrefløjsagenda for generation alfa, dem der er født efter 2012, jamen der kommer det jo allerede i nærmest vuggestuealderen. Generation Z har det så mere været folkeskolen, men stadigvæk her har været tale om en dressering, hvor børnene langt hen ad vejen er blevet indoktrineret til at have de rigtige holdninger og de rigtige meninger. Og det bringer os faktisk videre til det næste emne, nemlig Nigel Farage. Hans bankkonto er blevet lukket, simpelthen. Og det er den simpelthen fordi Nigel Farage også har de forkerte holdninger og de forkerte meninger. Jeg ved ikke, jeg synes, det er skræmmende, det her. Det er meget, meget skræmmende. Det giver jo et scenarie for fremtiden, som er meget uhyggeligt, og som overhovedet ikke er utænkeligt. Det er bare en lille smagsprøve på, hvordan det kan gå for dig og mig. Ja. Ikke? Altså, hvis fremtid, at vi har de forkerte holdninger, ikke også, jamen, så kan vores bankkonto være lukket. Sågar kan man også, er der også planer om, hvilket man også kan gøre. Teknologien går jo så hurtigt fremad, at hvis du går ned i supermarkedet og vil købe nogle grøntsager eller noget mad, der ikke er sundt, så kan du ikke købe det. Nej. Din konto bliver spærret. Nej. Du kan godt købe sunde ting, du kan bare ikke købe det usunde ting. Du kan måske ikke købe kød, for du måske købe for meget kød i den her uge. Ikke? Og det er kun et spørgsmålstegn, hvor meget man egentlig kan. Det er kun et spørgsmål om tid, hvor meget det kan ændre på. Ikke? Ja. Og det er jo ikke noget med, at man er konspirationsredet. Det viser jo, når Nigel Farage, hans konto blev lukket, jamen så kan det også ske for dig og mig, ikke også? Selvfølgelig ikke, måske ikke lige i morgen, fordi vi ikke er kendte, men altså, det er jo kun et spørgsmål om at have de rigtige holdninger på længere sigt. Ja, fordi jeg mener, vi har sådan kunnet være, altså vi har været vant til ligesom at kunne sige, nå ja, men det er også de skøre amerikanere. Men det her, det er altså Storbritannien. Ja. Et land, som vi normalt sammenligner os med. Det her, det er helt vildt. Og det er næsten, altså for mig næsten lige så skræmmende, at de danske medier har været stort set tavse omkring det. Jeg har været rundt og spørger mennesker, hey, har I ikke hørt om det der med Nigel Farage? Har I hørt om det der med, at hans bankkonto er blevet lukket, fordi han havde de forkerte holdninger? Nej, folk de har ikke hørt noget som helst. Nej. Og derfor så tænker jeg, er det fordi de danske medier selv er venstredrejet, eller er det fordi de simpelthen ikke har opdaget faren ved det her?
Ja, jeg tror desværre, at det er det første. Det må man desværre sige, at så ønsker man ikke at dele det, fordi at dels er vi som danskere, og måske som vestlige, blevet meget overskriftlæsere. Ja. Vi har ikke tid til at læse, vi gider ikke sætte os ind i stoffet, det er for tungt. Og i og med overskrifterne kun bliver sat af de ledende medier, som desværre er blevet venstredrejet, de fleste af dem, er det kun det, man læser. Ja. Også. Vi tager ikke tid til, vi overgår ikke at gå ind på internettet og at finde nogle andre nyhedskilder. Det kan bare være engelsk, det kan være amerikanske, det behøver ikke være højre eller venstre, det kan bare være nogen, som er objektive, og gå ind og søge sandheden der, men det gider man ikke. Man hører overskriften, og så snakker man om det på arbejdspladsen, og så bliver man bekræftet i, at det er også noget værre noget, ikke også? Ja. Og så er det det, man gør. Ja. Altså sådan en nyhed ikke kommer frem, det er jo grotesk. Ja. Fordi det er noget, som virkelig kan gøre indflydelse på os alle sammen, fordi vi kan jo ikke få løn, vi kan ikke overleve uden at have en bankkonto. Nej. Altså, det skal vi jo have for at få vores løn, for at kunne interagere i samfundet. Ikke? Mange butikker nægter nogle gange at tage kontanter ind imellem, selvom de ikke må gøre det endnu. Ikke? Ja. Så vi kan sige, at vi alle sammen er jo tvunget igennem den der flaskehals, hvor vi alle sammen skal have en bankkonto. Vi alle sammen er afhængige af det system. Og den bank, vi er afhængige af, at de kan give os vores penge. Det burde være en selvfølge. Ja. Ikke? At jeg vil gerne have nogle penge ud af kontoen, men det kan du ikke gøre. Ikke? Du lige følger vores retningslinjer. Det er sådan, det er tegnet på at gå hen og blive, hvis det kan ske for ham. Og man kan sige, hvis det her var sket i Ungarn, hvis nu det havde været Viktor Orbán, som havde sørget for, at bankkonti blev lukket, hvis de ikke var enige med hans konservative holdninger. Altså, så skulle medierne jo nok have været der, lige med det samme. Det er jo det, der er lidt tankevækkende, synes jeg. At det her får lov til at passere, uden at der sker noget som helst i den danske mediemaskine. Og det er så meget desto mere alvorligt, som at da de her ting skete, der begyndte Nigel Farage at undersøge, hvad der egentlig foregik. Og begyndte faktisk også at gå i krig med de her banker. Og der er også rullet hoveder fra Couchbank, hvor han havde sine penge. Men det, der er interessant, det er også, at han jo undersøgte, hvilket omfang har det her egentlig. Og, jamen, det var jo tusindvis af englændere, som havde fået lukket bankkonti. Ikke bare i Couchbank, men også forskellige andre banker i deres land. Og det var lige fra politikere som ham og til sognepræster og alle mulige andre, som havde de forkerte holdninger. Ja, det er jo det er skræmmende. Ja. Meget skræmmende. Ja, det er det. Ja. Og der er så spørgsmålet jo, som du også selv sagde lige før, kunne det ske i Danmark? Og som du også selv nævnte, jamen i princippet, når det kan ske i Storbritannien, så kan det også ske i Danmark. Og det bringer os lidt videre til det næste, fordi hvad er det egentlig for et samfund, som vi er på vej imod? Det næste er en amerikansk journalist, som nogen måske vil kende, Glenn Beck, som har lavet en bog, der hedder Dark Future. Og den bog tager udgangspunkt selvfølgelig i amerikanske forhold, men nøjagtigt som den engelske bankskandale, så er det faktisk også noget, der vedrører os for det her scenarium, som Glenn Beck beskriver i bogen Dark Future. Det er faktisk temmelig verdensomspændende, i hvert fald i den vestlige verden. Han taler om Davos, konferencerne, og nogle af de her internationale organisationer, som vi også er en del af. Og det handler rigtig, rigtig meget om det, som bliver kaldt CBDC i forkortelse. Det er en forkortelse for Central Bank Digital Currency. Og Glenn Becks tese er den, at der er stærke kræfter i vores samfund, som vil indføre det her på verdensplan. Kan du forklare os lidt, hvad Central Bank Digital Currency er, Hans Peter? Jamen, det er jo noget i retten, det vi var lidt inde på før, hvis man går ind i den videre, det der The Great Reset. Ja. Ikke?
hvor og hvad er det? Jamen, ja, det skal siges. Han har jo skrevet en bog, In the Dark Future, der hedder The Great Reset, som ligesom handler om, altså, billedet, det er, at der kommer en stor pegefinger. Ja, præcis. en mega stor pegefinger, og trykker på en reset-knap. Ja. Og så kommer der et helt nyt samfund. Ja. Og hvad er det nye samfund, det går ud på? Jamen, det er jo noget, som man kan give kuldegysninger og tænke på, jo ikke også? Fordi at det er jo ligesom, vi alle sammen skal ligesom bøje os ned, og kan man sige, og vi må ikke eje nogen ting. Hvis du har et hus, så skal staten overtage huset, så kan du leje huset af dem. Ja. Du kan leje din bil, og du kan ikke eje nogen ting overhovedet. Alt er du til leje. Hvorfor nu det? Jo, for hvis du ikke ejer det selv, så kan det tages fra dig. Ja. Så du kan opføre det ordentligt. Ja, så går dig ind, som vi synes, du skal gøre. Ikke? Præcis. Og så er du ligesom jamen så er man nødt til at gøre, som det bliver sagt. Ikke også? Ja. Ellers, som sagt, så er det som en flok får. Og vi snakker, som jeg snakkede med omkring banken før, ikke? Så kan de lukke. Fordi det er netop lidt præcis, det samme, ikke? Så kan de lukke for din bankkonto, ikke også, og sige, jamen, du kan ikke få det, og du kan ikke få det. Så er du prisgivet. Så er du prisgivet fuldstændig, indtil du retter til. Ja. Ja. Og det minder jo igen lidt om de her kinesiske tilstande, fordi i Kina, der er de faktisk godt i gang med det her. Hvor man, hvor der bliver, altså, det er adfærdsregulering, så det forslår det her. Right. Du skal købe de rigtige ting, og de rigtige ting, jamen det er jo noget, som er godt for miljøet og forskellige andre ting. De forkerte ting, hvis du køber de forkerte ting, så lige pludselig, så er der lukket for kassen. Og det er jo, så bliver vi jo styret fuldstændig. Ja. Du ser heller ikke i Kina. Nu har jeg jo nogle venner, som lige havde været i Kina her for et par uger siden. Og der sagde deres datter også, at jeg ser kameraer alle steder. Du går ikke ind 5 meter, så er der kameraer. Altså, du snakker om, der er mange kameraer i England, men i Kina er der jo alt. Der kan stort set ikke være nogen steder, og det er ansigtsgenkendelse på det hele, så det ved præcis, hvor du er henne. Ja. Det kan lige, du har en telefon tændt. Det kan være godt, hvis man skal fange forbrydere, men det kan være meget, meget dårligt, fordi man kigger ikke kun på den, når man skal fange forbrydere, man kigger også på den for at kontrollere. Så det i Kina er langt, som selv siger, meget langt fremme med det. Ja. Og der har de også forbud, der kan du ikke bruge Facebook for eksempel. Fordi du må ikke have nogle systemkritiske medier frem. Nej. Og den Google, den har været banet på en eller anden tidspunkt. Men stadigvæk, det ved jeg så ikke. I hvert fald meget kontrolleret. Og et sjovt kuriosum, det er jo, at i alt det her, der bliver også vores egen politikere, Ida Auken, nævnt. Fordi hun har skrevet en artikel med overskriften Welcome to 2030. I own nothing, and I'm happy. Happier than ever. Ja. Velkommen til 2030. Jeg ejer ingenting, og jeg er lykkeligere end nogensinde før. Det er... Jeg har researchet lidt på det, og det viser sig, at det faktisk ikke er sådan, Ida Auken selv mener, men det var et oplæg til debat, og en eller anden form for forudsigelse af, hvordan tingene kommer til at foregå. Men det er meget sjovt, at hun lige er med. Og det her tal 2030, det er jo et tal, som Glenn Beck meget aktivt bruger, fordi han siger, at alt det her, det er sket i 2030. Det vil sige, inden for de næste 7 år, så bliver alt det her implementeret. Og han siger, jamen, eliten, de ved det. Almindelige mennesker, de ved ikke noget om det. Så det er ligesom om, at mens alle de her ting foregår, jamen, så holdes vi hen i en form for uvidenhed. Ja. Ikke at det sådan nødvendigvis foregår i decideret hemmelighed. Det er der sikkert også nogle af tingene, der gør. Ja. Men det foregår på et plan, hvor igen, der skabes ikke nok opmærksomhed omkring det fra mediernes side, at vi er herhenne. Det er i hvert fald Glenn Becks påstand. Jamen helt klart, og også som vi snakker om før, jamen altså, folk læser kun overskrifter, hvis de endelig ser noget, de gider ikke gå ind og læse nogle dybdegående artikler. Så det er jo også bare
siger nemt nok, kan man sige, for medierne, ikke? Ja. Fordi vi er jo også henne i, hvor er ytringsfriheden henne i dag, ikke også? Ja. Findes der ytringsfrihed? Officielt ja, men det gør der ikke. Fordi at hvis du siger det forkerte ting, så bliver du skoset og udelukket, og i vist tilfælde bliver folk fyret, hvis de siger nogle ting offentligt, ikke også, som deres egen holdning er. Fordi du skal ensrette, det er uanset hvad det eneste, men det kan være klimapolitik og mange andre ting, ikke også, som du ikke må have en holdning omkring. Nej. Fordi det er helt forkert, ikke også. Der kan man komme langt ud, ikke også, hvis man vil lytte. Og der findes selvfølgelig både konspirationsteorier, men der findes også det modsatte, som siger, hvad er egentlig konspirationsteorien i sidste ende, ikke også? Og der kan man filosofere over det. Ja, og apropos konspirationsteori, så vil jeg jo sige, jeg synes jo, at svagheden ved Glenn Becks bog, og svagheden ved Glenn Becks tankegang, og sådan som han fremstiller det, det er, at der er enormt mange de. De vil kontrollere dig. De venter bare på at implementere det. Og så sidder man lidt tilbage med fornemmelsen, jamen hvem er de? Altså det bliver sådan lidt noget konfust noget, og derfor må jeg sige, der er ingen tvivl om, at Glenn Beck har fat i nogle meget væsentlige ting. Men jeg er lidt skeptisk. Og fordi jamen der er mange fakta, han har på plads og den slags ting. Alligevel, så bliver det en lille smule konspirationsteori-agtigt. Det her, synes jeg. Ja, det kommer automatisk, når du siger dem. Lige præcis. Men altså, fuldstændig rigtigt. Men det kan også være nemt at blive sat i en bås, hvis der er nogle ting, du ikke lige forstår, og så bliver du konspirationsteoretiker. Fordi hvad skal det til, for at du bliver det, ikke også? Altså, jeg tror på, at vi var på månen. Jeg tror også på, at 9/11, det var virkelig for nogle terrorister, ikke også? Men hvis man tillader sig at have nogle andre holdninger omkring nogle ting, ikke også, så bliver man ligesom lidt grint af, mildest sagt, ikke også? Så det er også igen, det skal også være tilladt, og det var det, vi talte om før også, ikke også? Det tilladt også have ytringsfriheden og bruge den, ikke også? Det er en del af vores grundlovssikrede ret at sige, hvad vi føler, mener og tror, og tro, hvad vi vil. Ja. Vi skal til og videre til det næste. Og nu handler det så om Michael Jalving, som her den 29. juli skrev et debatindlæg i Jyllandsposten med titlen "Den socialistiske realisme er tilbage med de vagtes tyranni". Og den socialistiske realisme, hvad er det? Jo, den socialistiske realisme, ikke at forveksle med socialrealisme, det er ikke helt det samme. Den socialistiske realisme, det er den gamle kunst, der var i Østeuropa i den kolde krig, altså under kommunismen. Og hvad kendetegner den socialistiske realisme? Jo, det der kendetegnede den, det var, at den var en såkaldt konstruktiv kunst. Og hvad er en konstruktiv kunst? Jo, en konstruktiv kunst, det er en kunst, der ligesom vil fremme et bestemt budskab. Og her har han taget udgangspunkt i den albanske forfatter Ismail Kadare, men der er mange andre, som kan nævnes. Især kunstnere, der er interesse i den her sammenhæng, det er kunstnere, som på en eller anden måde havde svært med at navigere i det der. Og det sådan en som Ismail Kadare, han havde det, fordi han skulle helst skrive de rigtige ting. Og hvad var de rigtige ting? Jo, de rigtige ting, det var det, som Enver Hoxha og hans kommunistiske regime kunne godkende. Men det var over hele Østblokken. Jeg læste på et tidspunkt om vores dejlige russiske komponist, Dmitrij Sjostakovitj, som vi begge to holder meget af. Ja. Fantastisk musik. Men han havde nøjagtigt det samme dilemma. Han skulle hele tiden passe på, hvad han skrev af musik, og hvordan han skrev det. For hvis det ikke var sådan, at han gjorde det på den rigtige måde, som kunne godkendes af regimet, ja, så kom han i store problemer. Og det var jo fordi, at man ønskede at fremme den her konstruktive kunst. Den skulle fortælle noget om
det socialistiske samfunds, kommunistiske samfunds herligheder. Og der siger hans centrale pointe her, Michael Hjelving, det er jo sådan set, at den her socialistiske realisme er vendt tilbage. Ja, vi kan godt sige, lad os bare bruge det ord, som vi har siddet og ventet på hele tiden, nemlig woke-realisme. Det er woke-realisme. Jeg synes, det er godt set. Jeg synes, det er en skarp analyse, fordi det er jo lige præcis det, der sker i dag også. Altså, vi har en kunstverden. Det er film, det er litteratur, det er alting, hvor ligesom de her rigtige holdninger skal tilgodeses. De bliver proppet ind i kunsten, så at sige. Det er rigtigt. Du har ikke lov til at have en holdning, uden at den skal anfægtes. Og det er også det, vi talte om før med ytringsfriheden, ikke også? At der er en ensretning af det, du må tænke, og det, du må sige. Og det gælder så omkøbet, at hvis der er nogle ting, der er sket for lang tid før du er født, så skal du også undskylde for den alligevel, ikke også? Ja. Altså, og det er jo fuldstændig langt ude i hampen, ikke også? At man skal fjerne minder fra slavehandlere og andre ting i side. Jamen, det er da også forfærdeligt, det skete dengang, men det skete nu dengang, for et par 100 år siden, ikke også? Så det er en del af vores historie, som verdens historie. Det kan man ikke bare sætte ud med et viskelæder og så sige, jamen det siger vi ikke, og man må ikke sige Eskimo, og man må ikke sige andre n-ord, må man ikke sige, og man må ikke sige ting, som man sagde i gamle dage, fordi at det kan støde folk. Måske mere dem, der føler sig anstødt, end de mennesker, det egentlig drejer sig om, i visse tilfælde. Ja. Så vi er jo på vej ud på en glidebane, hvor ligesom at du skal være frelst, ligesom for at kunne sige de rigtige ting. Ellers så er du i bedstanding. Ja, det er jo det. Men altså, det er jo tankevækkende, at den her gamle sovjetkunst, at den vender tilbage bare i nye... I den iklædning. Bare i nye iklædning. Ja. Altså, hvor kunsten så at sige bliver en funktion af en politisk utopi. Altså særligt i filmverdenen er det jo tydeligt for tiden. Altså det her med det glade budskab om diversitet og inklusion. Snehvide, den nye udgave af Snehvide er jo et fantastisk eksempel, hvor de 7 dværge skal være alt muligt andet end dværge. Der er én dværg, men så er der en hel masse andre ting, der også skal ligesom inkluderes, for der skal være plads til os alle sammen. Og på den måde bliver Snehvide en del af en større fortælling. Altså, havde der bare været tale om, at der skulle være plads til hinanden, til alle sammen, havde det bare været tale om den her inklusionstanke, jamen, så kunne jeg som godt leve med det. Ja. Men problemet, det er jo, at det bliver en del af den her større fortælling, om den her utopi, den her woke-utopi. Og så er der jo kommet en anden film, som også er blevet kritiseret for det her, nemlig Barbie-filmen. Ja. Jeg har ikke set den. Nej, Jeg ville faktisk gerne se den. Og jeg overvejer faktisk at gå ind i biografen og se den, netop som forberedelse til den her podcast. Men jeg blev enig med mig selv om, at det er jeg simpelthen for nær til. Jeg tror, vi venter. Gør vi ikke det? Jo, til den dag, hvor den ligesom kan streames. Ja. Så ser vi den. Og så vender vi tilbage med en analyse. Det gør vi. Men vi kan bare foreløbig sige, at den amerikanske debattør Ben Shapiro, som mange vil kende, han har udtalt, at det er den mest woke film, han nogensinde har set. Og det siger vel ikke så lidt. Men for jer, hvis der er nogen af jer lyttere, som har set den her Barbie-film, er der nogen af jer, der har set den her Barbie-film, så skriv endelig i kommentarsporet. I hvert fald hvis I hører den her podcast på YouTube, så skriv endelig i kommentarsporet, om det er rigtigt. Er Barbie woke, eller er Barbie ikke woke? Vi leder
efter svaret. Men kom ikke at sige, at vi ikke er inkluderende. For vi læser nemlig alt for damerne. Det er ikke rigtigt, Hans Peter? Vi læser alt for damerne. Simpelthen. Vi er ikke kvindehadere i hvert fald. Og den næste, den handler faktisk om BH'er. Ja. Hvis bare alle gik uden BH, ville bryster holde op med at være ophidsende. Står der i overskriften. Altså, jeg ved ikke. Og det handler jo om to generationer. Hende her Camilla, hun er jo faktisk boomer. Hun er 73 år gammel. Ja. Og så er der Josefine på 22, som synes, at den her BH, den skulle vi da smide. Fordi det er meget mere naturligt at gå uden BH, og BH'en skjuler nogle bryster. Hvorfor gør den det? Jo, det gør den, fordi brysterne, de bliver seksualiserende, og så videre. Altså, jeg kommer til at tænke på de der gamle 68'ere og deres hængepander. Præcis. Det var det altså ikke. Nej, det var det altså ikke. Lige præcis. Vi har været der før. Ikke også? Vi har været der før. Og jeg vil sige, hun prøvede på at afseksualisere. Det kunne hun ikke gøre, for det er en ting, der altid været et sexobjekt. Hun siger, jamen altså, hvis det var 2 fedtklumper, der stod på maven i stedet for, ikke også? Ja. Det er fuldstændig det samme for hende. Altså, hun er gået helt galt i byen, ikke også? For hun kan ikke afseksualisere nogle ting ved at fjerne BH'en. Så skulle hun gå helt uden noget på overkroppen, hvis det var. Hun bare synes, det var helt almindeligt, ligesom en mand for eksempel. Ikke? Så det kan hun aldrig nogensinde gøre. Altså, det er jo en ting, som er i menneskets DNA. Ikke også? At det altid vil være et sexobjekt på en eller anden måde. Ikke? Så du kan ikke fjerne det ved at bare sige 2 fedtklumper. Ja, det er fedtklumper, der er inde i, men det kan du bare ikke ændre på. Vel? Og ændre på, så sidder et lidt på maven, ikke også? Det er på ingen måde tiltrækkende, vel? Så den er for langt ude, den der, ikke også? Og bare det er jo også det, Camilla på 73 siger til Josefine på 22. Ja. Ved du hvad, det her, det er et dødfødt projekt. Ja. Du kan ikke tvinge mændene til at afseksualisere deres syn på bryster. Nej, lige præcis. Det, der så er tilføjet, synes jeg, det er, at så vidt jeg kan se, jamen så er det jo både mænd og kvinder, der seksualiserer brysterne. Jeg ved godt, at feministerne vil slå mig ihjel for det her, sådan omtrent, eller noget, der minder om, men der er jo også en seksualisering af brysterne. Altså, feministerne taler meget om den her seksualisering af deres krop. Men hvis man er rigtig, rigtig grov, og det er jeg naturligvis ikke, men hvis man var rigtig grov, så kunne man sige, jamen den her seksualisering, den sørger kvinderne sådan set selv for. Den behøver mændene ikke sørge for. Den sørger de sådan set selv for. Og det vil jeg våge påstå langt hen ad vejen er rigtigt nok. At hvis man går med en meget nedringet bluse for eksempel, ikke? Jamen så sørger man jo selv for at bryster bliver til et sexobjekt. Og spørgsmålet er, når det kommer til stykket, om kvinderne overhovedet ønsker en afseksualisering af deres bryster. Gør de nu også det, når det kommer til stykket? Det tvivler jeg meget på. Ja, det gør jeg Du kan bare se billedet her, for alt for damerne her, ikke også? Ja. Men altså, hun synes, de skal afseksualisere. Alligevel så sidder hun med sin håndklæde omkring. Hvis det ikke var sexobjekt for hende, så var det ikke nødvendigt at sætte en håndklæde omkring hendes bryster selv, hvis det var. Og klart, det er for mange læsere, men alligevel, når budskabet fra hendes side af det er, skidt med det betyder ingenting. Ja. Ikke også? Der er så mange forskellige grunde til, at kvinder ikke ønsker at smide BH'en, ikke også? Fordi det er jo ikke alle, der har måske efter en vis års alder, så er ligesom det hele gået sydpå, jo, ikke også? Ja. Så vil man gerne have det op og sidde pænt ud. Og det synes vi andre måske også. Fantastisk udtryk. Ja, det må være dagens citat, at alt går sydpå med alderen. Jo, og nu du siger det der med at de sidder med håndklæderne for der, ikke også? Det bringer mig egentlig videre til noget, jeg tænkte meget på, da jeg læste den her artikel fra Alt for damerne. Nemlig det der med, at for mig at se altså det bliver fremstillet her som sådan en generationskonflikt, men for mig at se
er der faktisk lige så mange ting, der peger på det modsatte. Altså det her, det er ikke entydigt. Jeg ved ikke, har du hørt om saunakrigen? Ikke lige umiddelbart. Nej, saunakrigen, den fandt sted her en gang før sommerferien, jeg tror det var her i foråret, og det er en krig, der foregår i Silkeborg. Okay. Og det er lige nøjagtigt mellem 2 generationer, og her er det præcis omvendt. her er det boomerne, der blæver ud med hele deres herligheder, som ikke er så herlige, som de har været, fordi det er gået sydpå. Og de unge kvinder, der er blufærdige og siger, ved I hvad, vi har faktisk ikke lyst til at se på al den nøgenhed. Så her er det fuldstændig omvendt. Ja. Og jeg tror egentlig, det her perspektiv, der er blevet lagt ned over det fra alt for damerne, jeg tror faktisk ikke, det er helt rigtigt. Men det tror jeg ikke, det er. Altså, jeg har selv også en oplevelse. Vi var i Tyskland her for halvt års tid siden, lige på den anden side af grænsen, og der var vi også i en sauna, der stod, at man skulle have tøj på. Jo, selvfølgelig tænkte vi det bare, ikke? Ja. Så kom der nemlig nogle boomer ind, 2 par, og begyndte at snakke, og det var svært for os lige umiddelbart at tale naturligt sammen med dem, fordi de sad fuldstændig også, altså med alt herligheden åben, ikke også, og det hele var gået sydpå, ikke? Ja. Og så kom der også unge par ind, eller 2 unge par ind, og de havde BH og det hele på, de skulle ikke gå der. Så er det fuldstændig ret i, det er boomerne, som sådan set lader stå til, kan man sige, ikke? Altså, jeg synes simpelthen, jamen, det kan godt være, at de har fundet en på 73, der hedder Camilla, og en på 22, der hedder Josefine. Men det her, tror jeg faktisk ikke er repræsentativt for virkeligheden. Helt enig. Og faktisk, spørgsmålet er jo, om vi ikke i virkeligheden er gået i den anden grøft. Jeg tror nemlig, at den her øgede blufærdighed, den skyldes den her dyrkelse af den perfekte krop. Ja. Altså, det medbringer skam, at man ikke ser ud som de her modeller. Ja, selvom man egentlig faktisk måske ser ganske godt ud, ikke også, men man måler sig med nogle utopier. Du kan også bare tage stranden. Ja. Jeg var ung, ikke også, i 70'erne og 80'erne, der var det helt naturligt, at kvinder, de var topløse. Ja. Næsten alle kvinder var det, altså måske ikke de helt gamle, men alle var også unge. Ja. I dag ser du sådan set ikke aldrig nogensinde nogen, der er topløse på stranden mere. Nej. Altså stort set ikke. Fordi at den abonnerethed, og den der med, at hvis de ikke er perfekte, selvom de måske egentlig er, du ser også mange unge piger i dag, der får lavet bryster, fordi de synes ikke, at de er pæne nok. Ja. Ikke også? Hvor lægerne siger, hold da op, har nogle flotte bryster. Vi skal være lidt større, de skal være lidt sådan og sådan, ikke også? Ja. Hvor de har det der billede, hvor de får det de får det fra modeverdenen, hvor du skal være perfekt, du skal være tynd, du skal være slank, du skal være sådan og sådan og sådan. Og det skaber et uperfekte mennesker, ikke også? Fordi så er vi alle sammen uperfekte. Så er der ingen af os, der ligner de mennesker der til dagligt. Og det her, det er faktisk et meget, meget generelt problem. Fordi spørger du idrætslærerne på skolerne, så vil de sige, jamen der er stort set ingen børn længere, der tager bad efter idrætstimen. Det venter de med, til de kommer hjem. Hvorfor? Jo, fordi de er bange for at blotte sig. Ja. Overfor hinanden. Altså, der var der ingen, der tænkte på det, jeg gik i skole. Overhovedet ikke. Vi tog da rask væk bade alle sammen, og dem, der ikke tog i bad, jamen der tænkte det var da lidt uhygiejnisk. Ja, præcis. Ikke at tage og gå i bad. Men netop det, at der er så få børn, som rent faktisk tager et brusebad efter idræt, det er for mig at se et tegn på, at der er et helt generelt problem her. Det er jo så flere ting, kan man sige. Det kan også være det, at efter mobiltelefonen med kamera på, så folk kan tage billeder af hinanden. Nej, det kan selvfølgelig også. Det er sådan en helt anden ting, og det kan jeg selvfølgelig godt forstå, at det er også noget. Jo. Det er heldigvis også ulovligt, jo, ikke også? Jo. Men det er rigtigt, at så har du idræt midt på dagen, og du skal have 3-4 timer bagefter, og så kommer direkte fra, at du har svedt, og du ikke vil gå ind og tage et bad. Ja. Altså det er jo klart, det er jo enormt, det er jo en ny norm, der er blevet lavet, ikke også? At det ikke er naturligt længere. Det kan godt være lille Sigurd kommer ind, og jeg synes, det er helt naturligt at gå i bad. Så kigger alle for ham, ikke også, og griner af ham måske. Og så bliver det sådan til sidst, ikke? Så er ikke nogen, der tør gå i bad. Og det er fuldstændig rigtigt, det er jo meget, meget en kedelig spiral. Ja. Så hvad kan vi konkludere? Jo, vi kan konkludere, at der er meget mere at sige om det her emne, end den ensidige fremstilling, som kommer her i Alt for damerne. Vi skal til at slutte, men inden vi slutter,
så skal vi have en happy end. Ja. For det er nemlig sådan, at den amerikanske professor Patrick Deneen har skrevet en bog, der hedder Regime Change. Og man kan sige, for Patrick Deneens bog gælder det samme, som sådan set gælder for Glenn Becks bog, nemlig at den ganske vist tager afsæt i amerikanske forhold, men at den i virkeligheden faktisk er gældende for hele den vestlige verden, eller kan læses af hele den vestlige verden med interesse, og sådan set også hos os. Og hans hovedtese, og det er der, vi synes, at der er en happy ending her, eller håber på en happy ending, det er, at liberalismen er et færdigt projekt. Liberalismen er ved at liberalismens epoke er ved at dø, og konservative værdier vil i stedet for vinde frem. Så her er jo faktisk tale om en samfundsanalyse, som er helt anderledes end Glenn Beck. Selvom Glenn Beck og Patrick Deneen indbyrdes måske ikke står så langt fra hinanden rent politisk, så har de to vidt forskellige visioner af fremtiden. Og det synes jeg er interessant, og han taler meget om liberalismen som elitens projekt. Ja. Og den her liberalisme, den har slået fejl. Fordi eliten, den liberale elite, taler hen over hovedet på almindelige mennesker. Og det medfører konservative bevægelser, så at sige fra neden. Et af hans perspektiver er også, at det sådan set både er venstrefløjen og højrefløjen, som er blevet liberale. Den såkaldt konservative højrefløj er langt hen ad vejen også bare liberal, når det kommer til stykket. Ja. Og jeg synes, det er interessant og løfterigt. Og man kan se, og det er også noget af det, han tager fat på, der er nye udviklinger på vej i Europa. Konservative bølger i både Polen og Ungarn, og også i Tyskland og Italien og Frankrig. De her bevægelser bliver jo så tit disset lidt, eller rettere disset temmelig meget, af danske medier, som jo generelt er venstredrejet. Men er jo sådan set bare tale om nogle lande, som faktisk står fast på rødderne. Ja. Vi har brug for fællesskaberne. Vi har brug for civilsamfundets helt basale ting. Ja. Vi har brug for kernefamilien. Jeg kan også sige, at vi er jo nødt til at hævde vores nationale kultur, vores kultur og religion. For eksempel som Ungarn også siger, de værner om de kristne værdier, som de høje på højsædet. Ja. Det er landets religion, som vi tror på. I Danmark har vi jo ikke stort set nogen, som værner om vores kristne værdier længere. Fordi alt er tilladt, alt er fint, alle religioner er lige gode og så videre, ikke? Og kristendommen er ved at blive en kulturreligion, for at der er ikke så mange, som bekender sig til, at vi er stolt af, at vi er en kristen nation. Selvom vi har alle vores alle ting, der værner om. Vi har vores folkekirke, og vi har vores helligdage, og vi har så mange ting, der kommer af de kristne. Hvor i dag er det bare til, at det hele er fint. Ikke også? Du kan synes, hvad du vil. Og det gør det som at grave sin egen grav, ikke også, som land. Hvor vores kultur, hvor vores nationale værdier fra i gamle dage hen er, ikke også? Der synes jeg, der er de bedre til det i de tidlige østlande, i hvert fald Ungarn og Polen for eksempel. Gode til at værne om dem. Der ved folk præcis, hvad de tror på, ikke også? Og kommer man dertil, så skal man følge de love og de regler, man har derovre. Og Patrick Deneen nævner også netop kristendom som en af de kulturbærende faktorer, som han tror
i højere grad vil vende tilbage. Og det er jo interessant, om de kristne værdier, og kristendommen er ved at vende tilbage. Michael Jalving, som vi beskæftigede os med før. Han skriver også, at han taler også i sin artikel om det her tomrum, at hele den her woke-bevægelse, skriver han, kan kun finde sted, hvor kristendommen mere eller mindre er forsvundet, eller i hvert fald i dyb krise, fordi der er et tomrum, som så skal fyldes ud af noget andet, en højere mening. Og her er det så, at de her værdikrigere, social justice warriors, woke-folkene, her er det så, at de kommer på banen og får et indhold i deres liv. Jeg har så lyst til at kritisere Michael Jalving lidt, fordi han tager jo tydeligvis ikke selv konsekvensen af det her. Det er så nemt at sige, at kristendommen er fraværende. Nu sådan en som Jordan B. Peterson, han har jo faktisk, han har så også været igennem en personlig krise, men han har jo sådan set personligt omfavnet kristendommen og sagt, det her, det er det rigtige. Det har Michael Jalving ikke. Og derfor så er det så nemt, og det er faktisk også noget af det, som Patrick Deneen er inde på. Det er så nemt, både for den ene fløj og den anden fløj, at kritisere hinanden. Men hvad så med at komme med et konstruktivt alternativ? Præcis. Det har Michael Jalving ikke rigtigt, når det kommer til stykket. Han kan kritisere den her venstrefløj, og meget af hans kritik er berettiget og skarpe analyser og alt det her. Men han har ikke selv noget alternativ, når det kommer til stykket. Ikke desto mindre, der er udsigt til, at konservative værdier vil vinde frem, og der er en mulighed for, at det vil sætte sig afsmittende på familiesyn, på kristendom, på søjlerne i det hele taget i vores samfund. Det kan vi kun håbe på. Og med dette glade budskab vil vi så lukke ned for vores podcast her. Tak til jer, der lyttede med til den bitre ende.